What? Nej, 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 nej. Det der, det var det hårdeste spændbånd. Hvad mener du? Han kiggede sikkert midt. Guys, der er 80% af jer, som ikke subber til kanalen. Så husk nu, sub til kanalen, like videoen, og ned videoen. Game mere? Jeg er klar. Jamen, det kunne man godt klare på. Jeg tror, jeg kan nå en. Jeg skal bare lige vinde 16-0. Easy clap. Det er da sjovt, når Anna hun lige er med, så er lige pludselig gerne spille 2'er. Jamen, det var også jer, der lige ved sidste gang. Hold nu op, mand. Hold nu. Satan der, mand. Yep. Jeg skal lige op. Sådan er, når man har lang distanceforhold, så er det svært at se hinanden, så spiller vi bare sammen. Easy clap. Det er fordi, det er sjovt at spille igen, når man vinder. Forstår du? Ja. Det er godt sjovt, at Anna hun er med. Nico booked. Nico, he lost. Men når taber er det lort at spille, yep. Det samme vores zone. Det er faktisk også hyggeligt at spille med, når du ikke råber og sker hele tiden. Jeg råber og sker, når folk spiller godt, og du spiller godt. Så godt spillet. Tak. Vi starter T-shit. Nej, det kan jeg ikke. Jeg ved det ikke. Og rush B. I don't know what you do. I haven't played this game in a while. Jeg hader en overalt på jord. Den vej. Vi skal den vej. She knows the way. He doesn't know the way. Se, så er den lige den forreste i bussen her. Okay. James boot. Nej. Nej, vi er en CT. Der er en smuk. En ruller hedder. En ruin. Okay, så er han klar. Anna, hun er smuk. Prøv en CT. Og en banan. Du vil sige, at du hedder banan. Nej, CT er død. Syn, sidste banan. Se, stop. Yeah. Sidste banan. Yo. Yo. Hvad vinder bare nogen. Duelis. Se, det er jo det, jeg siger, man. Jeg bestiller omgangen mod med ekstra power. Power. Se, det var sjovt igen. Det var, at man skulle droppe sportsmål. No shit, I'm just joking, Chad. 10 timer sportsmål skal vi i morgen. Er det en scout, eller hvad? Smider fra bukken. Hold op, mand. Fuck, mand. CT. Skal vi lige smukke? CT, CT, CT. Ja, jeg smukker CT, jeg smukker CT. Jeg tror allerede, de har fattet, at det kommer. Jeg skal have det. Backside, jeg fik ham. Backside dead. Så måske er det en smukke. Har vi smukket CT? Fuck. Dansker. CT. Jeg smukker den. CT er ruin. Sidste er ruin. Oh my god. Jeg skal fucking lade med våben. Oh my god. Oh my god. Jeg er så fucking glad med åben. Oh my god. I can't handle it. Ej, fuck. Der er en AK på side. Hvis du er hurtig. Jeg tror så bare, han er god til at ramme hovedet. Ej, jeg så det godt på warm-up. Hans, du så er ikke. Jeg skal have mig gennem sådan en væg, så snart jeg kommer forbi. Ej, det er så hårdt VH, det der. Han er instant triggerbot, han har så. Jeg vil ud. Fucking. Møde. Ja, nu ser jeg ikke. Der står han fra Nexø i Bornholm. Ærligt fra, jeg prøver lige at kappe bollerne af ham. Det er ikke mening, Bornholm. Godt skyld. Pæk lort, det var her. Hvorfor smider de så meget ildebrand derovre, man? What the fuck? Yeah. Hvad laver de? Med molor to gange smidt en smoke. Kan han skyde mig igennem? Den kommer sikkert. Push ham. Han snyder hårdt, man. Godt boost. Ham, det han snyder hårdt, det skider jeg på, mand! Det er ikke sjovt. What the fuck, mand? Held og lykke, Nico. Please, I ain't got moving. Kunne du gerne have små? Gris. Sidst. Nico. Ja, du har til en tigger. Kan vide, man ved, hvor jeg er inde? Hvad siger man? What the fuck, det var en mod skyder! Ja tak, så slutter du ud, så er det bare en B, mand! Så skal der bare spray graffiti op i røven på dem, mand! Nej, der er ramt kyllingen! Åh nej! Der er en scout og en brand. Tårn! Sygt, den er indsøgfækker! Hvad hedder det der? Sød kæresten, når hun rammer. Hun rammer det hele. Jeg er lost. Hvor er mit hjert? Du er sygt, jo. Hvordan er det mig, der har brugt? Ej, nu stopper det. Jeg skal spille af MM. Kan det ikke være en gider han gå ind på mit fucking Steam-profil og se, at jeg har 5,1 timer. K-timer. Jeg har 5 timer. Hallo,
Ej, jeg ser så vild ud, gætte. Tju. Taxi til Racer stemme. Oh, cheers, nice. Det er Racer. Han er ikke søgt, nå. What? Nej, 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 nej. Det der, det var det hårdeste spinbot, hvad mener du? Han kiggede sikkert midt. Og så rammer man mig i hovedet, hvad mener du? Hvad er det der? Altså, kan vi ikke lige alle sammen... Kan vi ikke lige få katten til at... Få sådan noget report på ham? Ej, ej, ej om midten. Går det helt. Han... Rush om midten. Skal vi ikke bare der? Ikke flere skud tilbage. Fucking Nexø spasser, mand. Ærlig, mand. Det er sæt ham, der køber den Steam-account med snyd på. Prøv at se hans fucking tag. Kæft, det er min demi skins. Åh, nælder. Ja, ja, kampen. Det er sygt, dem her. No! Kan vi ikke lige få en... Ja, det er en Steam-account. Ja, det er dejligt. What? Så kom, så kom. Altså, hvorfor er I så lort, mand? Fucking spasser, mand. Fucking... What a bro MVP. Det var godt spillet ham. It's only $5 a month for cheats. Derby James. Close, close. Nå, ja. Foran på, hvordan? Nå, så! Ligegyldt, ja. Oh, oh, oh shit. Han er bare så klar. Så prøv at se, at han står på skøjter eller sådan noget. B-opskrift også. Trampolin. Det er værst, når jeg selv med reporter ham, så sker det sikkert. Han har 28 kills i 10. rundt. Nå ja, okay pimp, okay. Han har været med det der program. Har du set hans tag? Hele point med det der trusted mode, det er ikke rigtigt, at man ikke kunne møde cheaters. Jo. Jo. Nå, et failed. So bad. Det virker. Oh my god. Men det bliver Så hvis jeg har lyst til at stikke kødsår, så langt op i røven lige nu. Jeg er tilbage efter at have spist. Jeg er tilbage efter at have spist. Det kan faktisk bare være, at vi bare skulle løbe væk fra ham der. Jeg ved, hvis vi alle sammen bare står og venter i spawn, når man så pusher os. Hvorfor sagde jeg, at jeg ved ikke, hvor han? Yep. Han er fucking second mid. Det ramte sig ingenting der. Alle sammen står bare i spawn, og så træder vi ham, når han kommer. Carlo is pre-made. Fuck Carlo også. Det er med set min skin, and I give you en. Sæt lige et skin, ej. Jeg synes bare så fucking lorte skin. Jo, er du klar der? Ja, han kommer. Hvorfor skal du starte? Det er faktisk et rigtig godt spørgsmål. Jeg ligger øverst på scoreboardet. Så, korten. Jamen, han pusher midten, glem det. Kalu so bad. Hvad laver I? Krydser af bolle. Krydser af bolle eller hvad? Fuck, hvad er du snyd? Ah, jeg har bolle. Han cheater det i hvert fald. Cheeto. Hvad er han død? Ja, cheateren er væk. Hvem skød ham? 5 liv. Yo! Hvad så, man? Han er ikke bare med... Pilsen V. Jo, go to. I har bomben. Ja, yeah, bagfra. To bagfra. Ej, I har bomben, gutter. Åh, undskyld. Han er bare ligeglad, ham der. Nej, jamen. Prøv at sætte den i spørgsmål. Hvor er han henne, mand? Seriøst. Ah, ja.
lad os tage til game, det bliver så hyggeligt. Yep. Jamen, han bliver bare med at se Kirill. Giv mig lige 50, mand. Giv mig lige 50. Jeg tror så lige alle sammen en cheater her. Ja, jeg har også bare reportet alle sammen. Udover ham der, han er flink. Han er du? Han er homie. Øh, Francisco. Han er... Altså, han er jo med en lojal familie, jo. Eller royal. Han er også lojal, bror, mand. Jo, det er ikke sjovt. Jamen altså... Kan det ikke lade være med at være så overbevist? Altså, vi har fem runder, hvad sker der? Kan ikke lade være med at være så overbevist? Han har siddet 12 timer og skudt bots ham der. True. Nå, jeg gør i. Ja, det gør jeg også. Rapport. Rapport booft. Rapport. Rapport. Grap. Lol, kan jeg ikke bare dræbe ham? Han er homie. Jo, han er lige nu. Han pusher frem. Kunne han ikke fucking skyde ham, der hacker, mand? Nå, ja. Okay. Cheeto. Yo, Cheeto! Jo, det er ikke sjovt, når de skyder gennem slopes. Ah, tak! Han er halv OB. Han mærker ham der. Han er sejt. Han synes sejt. Frem 40. Spørg. Du er god. Du skal bare først skal passe på skvær. Du skal bare... Yo! Ja! Ja! Toxic! Hallo? Fuck, dude. Ej, sorry. Ja. Stink. Hvad mener du? Har du ikke set fede skin det? Og så lige med 3k kills. Skin boot. James, literally penge for det other team. Hvad mener du? Se, han kender taktikken, Hvad mener du? Han er bare fucking blind og sprayer mig lige knuppen. Skal fucking 98. Og de andre, de rammer bare nothing. Han er fandme god med de der duelige steder, det er sneakers. Han ved, hvis han får 100 point, kommer han i Overwatch med det samme, så han lader være med at dræbe nogle gange. Han har 100 score. Hans team kan jo ikke vinde, hvis han ikke hacker jo. De andre fucking ringe. Åh, oh, vi fik ham! Vi har vundet. Jo! Hvad så? Sjovt. På sej. Så man løber hele vejen forbi for at kunne komme og skubbe ham. Må I se, de andre har bare kun 8 kills, mand. Yoinkers. What? Nej, han har prøvet at dræbe de andre. Nej, han blev smidt ud. Unfair. Nå, vi har bomben. What? Vi skyder mig igennem. Åh, nej, hvor ser han vild ud. Kamp bliver ikke lige skudt speed. Jeg skal på bagfra CT. Det er video 1. Har du været med at peake ham, fordi han er scout? Hvad er så? Nej, du. Ej, undskyld. Fuck, hvor er det sjovt. Nej. Men det, der støtter sådan, mig. Man kan godt se, hvem der er, hvem der ligger i toppen af mig og Anna i vores forhold. Så 4v5. She's on top. Don't mind me, I came here to make Komodo hype in the chat. Wait. We won. Sulul. I came here. We got to a bomb on the banana. Jeg kommer. Det er bare lavet dobbelt. Og det er ikke engang ham, der kommer. He's coming. Vi skal bare sørge for pikkerne. Ej, hvor er dårlig. Shit. Yep. Yep. Så stepper Prime bare op, man. What the fuck? Det var cheater. Så, du kan bare man kan bare høre de der footsteps der, man. Og du ved bare, du er done i branchen. The fucking sound of death, man. Hacker han hacker. 59 kills. Han er bare ligeglad, man. Han er god. Han er bare en god stol. RGB. Oh, this guy got 6 monitors, a bunch of fucking wires, consoles, wires, cat cams, analyzers, antennas.
Spray pattern so bad. No. It's A. Nå, okay. Der var lige pludselig en, der tændte snud der også. Han fucking... Ganske hyggeligt. Yep. Eller... Rank up. Umuligt. Rank. Stupid fucking mistakes, man. Rank, rank. Stupid fucking mistakes, man. Jamen, ja, tak for tak game. Det var nummer noget for. Eller Stefan, ikke? Nå, muted, Nico. Tak for det første game. Ja, tak for det første game, faktisk. Det var... Det, ja.